Vi står herude for enden af Yderikvej, og man kan jo se de små åer og bække, de kan slet bære det her vand. Det er jo et forfærdeligt syn, men det er mildt, og man kan se, at fuglene de kan svømme rundt her midt i december måned. Fantastisk. Ja, vand har galt da. Ned bag Højde Kro og kigger ned på Varde Å her. Jeg skal satme lov for, at der vand det er kommet til Højde her. Og man må bare sige, vand. Det var sgu noget tid inden det kommer væk. Der kigger op her mod Hesseldalbro og sagde, at det er godt nok oversvømmet hernede. Går vi lidt over og kigger mod Nordens Skovbro. Så jo, det var godt, det kom ned i sne, og så har vi haft en problem. Så står vi herude ved Statoil i Varde. Og vandstanden, den er ser ud til at være omkring 70 over normalt. Yes. Herude ved Varde. Ved Varde Å. Godt gået over sine bredder. Bare et år igen, og her kigger vi ind over ind mod Varde by. Ja, local news, vi er lige kommet ud fra Majlshav og vej ind i Siby, og det er totalt oversvømmet her. Og nu vil vi lige kigge lidt over, om vi kan komme igennem her, så det er spændende. Se, hvor meget det går op her. Prøv at lukke op her, og I kan jo se her, når jeg holder her vand, det står snart helt op over trinbræt. Det er helt vildt, men jo. Så herovre i Siget, der er de i hvert fald, der er de i hvert fald vand nok, må man sige. Nu vil jeg prøve at se, om jeg kan komme igennem her, og der kommer biler fra den anden side af, og nu begynder det er fint. Så det var lige en lille reportage her for Siget.